Hej, det er blevet forår og næsten sommer og dermed også eksamenstid. I den her video vil jeg forklare lidt om, hvordan eksamen på Psykologi C foregår. Eksamensdatoerne offentliggøres den 16. maj. Her har du det fulde overblik over alle de eksamener, du måtte skulle til. Du kan se dem inde i Ludus Web i dit skema eller under den fane, der hedder eksamen. I forbindelse med Psykologi C-eksamen skal du tjekke helt op til eksamen, hvornår tidspunktet er. Der kan nemlig ske ændringer, hvis nogen bliver syge eller melder fra, så rykker hele rækkefølgelisten sig. Ellers foregår det på den måde, at du møder op. Du skal huske at have et gyldigt billed-ID med, så vi kan se, at du er den, du udgiver dig for. Jeg har jo ikke set jer så meget undervejs her. Så kommer du ellers ind og trækker et spørgsmål ved lodtrækning. Du trækker et kendt emne med ukendte tekster, det vil sige, det er et af de emner, vi har arbejdet med i løbet af det halve skoleår. Det kunne være læring i det senmoderne samfund eller barndommens betydning osv. Du får den her opgave udleveret og får 48 minutter til at forberede dig. Der skal du få læst teksterne og besvare spørgsmålene ud fra tekst og ud fra de begreber og teorier, vi har arbejdet med i undervisningen. Når de 48 minutter cirka er gået, skal du ind til selve eksamen. Der er afsat 24 minutter til eksamen, men i praksis er man nok inde 18-20 minutter. Der skal nemlig også være tid til, at jeg sammen med censor voterer, hvilken karakter du skal have. Det er vigtigt, at du i din fremlæggelse af dit svar kommer ind både på fagbegreber og teorier, og også det indhold, der er med i den opgave, du har trukket. Når de 24 minutter alt i alt er gået, er eksamen overstået, og du er en fri mand eller kvinde igen. Ja, det var Bertha, min hund, der havde snedet sig ind i optagelserne her. Hun ligger på terrassen og slapper af i det rigtig gode vejr. Ellers kan jeg sådan fortælle dig af gode råd i forhold til at læse til eksamen. Der ligger en undervisningsbeskrivelse inde i OneNote, som er sådan en samlet oversigt over alt det, vi har læst, set af videoer osv. Den kan være god til at skabe et overblik over, hvad det er, du ligesom har været igennem. Der er også den her sektion, der hedder vigtige begreber under hvert tema, og her kan du se, hvad det er for nogle teorier og begreber, der ligesom er de allervigtigste i hvert enkelt tema, og dem vi forventer, du kan bruge og sige noget om til eksamen. Skulle du have nogle spørgsmål eller et eller andet, du er i tvivl om, stort som småt, så er du velkommen til at kontakte mig på Teams. Du kan også skrive til mig på mailadressen kr@koldinghfovc.dk. Og ellers så er der vel kun at sige god fornøjelse med læsningen, og vi ses til eksamen. Hej hej.